Hej folkens. I dag der skal vi starte på at bygge denne bygning. Min første tutorial. Den jeg selv har bygget. Jeg synes bare vi skal komme i gang. Vi skal bruge den. Den. Skal også lige have noget gulv. Sådan. Og noget tag. Var der mere? Ja, fakler. Men det kan man altid tage. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg skal lige. Starter med sådan tre mellemrum, og så går vi herhen, tre mellemrum igen, det er altid tre mellemrum, og så skal vi have seks mellemrum, det vil sige, det er stadig tre mellem, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Og så skal vi have tre mellemrum på den her side. Der, der og der. Er med så langt? Og så skal vi have tre, to, tre. Eller der, der, der. Det er tre. Og så skal vi have to, der, der. Tre, to, tre. Håber I med så langt, ellers må vi bare pause. Og så skal vi have 3, 2. Resten siger sig selv. Der. Der. Ikke. Ja. Så er vi omridset. Af bunden. Og jeg synes bare, vi skal begynde med at tage den op, så den er 4. Så fik vi gjort det. Så skal vi forbinde dem alle sammen. Sådan her. Ja, så fik vi gjort det. Så skal vi fylde det ud med det her polerede diorit. Sådan her. Slips at I'm. Det tager så lang tid det her.
Ja, så skal vi bare have fyldt glas i. Du kan ikke komme ind der. Heller ikke der. Ja, så fik vi gjort det. Og jeg tror bare, at vi begynder med den her del. Det her lille udsnit her. Det herovre. Så skal vi have lavet det her. Fire mere op. Sådan. Og så kører vi en stolpe hele vejen over her. Så går vi tre ud her, og så tager en stolpe op. Sådan der. Så gør vi her. Og her. Og så forbinder vi dem. Sådan. Nu skal det helst se ud. Og så skal vi selvfølgelig også lige have gjort det her. Men vi går ikke helt ud. Ja. Vi går kun hertil. Ja, nogle gange er jeg nødt til at kigge herovre ved et pænt stort hus. Sådan der. Og så også en på midten her. Og så skal vi have lagt tag her. Vi fylder det her fuldt ud med diorit. Vi bygger op her og der. Nej, jeg tror lige vi lægger gulv her. Og så diorit her. Sådan. Så stiller vi planker her. Sådan. Og her. Der kører vi den op her. Og. Sådan der. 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 Og så skal der bare tage på. Sådan. Sådan der. Der, der, der. Der, der, der. Sådan der. Sådan, så har vi fået lavet det. Og så skal der lige gå her. Og så skal der bare diorit i. Sådan der.
så selvfølgelig også glas. Og her, der skal vi lave plads til en dør. Sådan. Og den her, den dækker vi bare helt til. Sådan der. Sådan skulle det her se ud. Det var alt for denne gang. Der kommer snart en ny en. Så husk at se med på den, hvis I vil se, hvordan man bygger det færdigt. Vi ses.